er vi good to go. Yes. Vi kører nu. Okay. Ja, We are rolling. Yes. Altså alle sammen, velkommen til mig og Davids Askers video her. Vi har fået en masse spørgsmål fra en masse personer fra Skype. Men vi har selvfølgelig kun valgt 6, fordi at vi gider ikke at sidde her i en halvanden time. Så vi har bare valgt de 6 her. Og jeg starter med de 3 af dem. Og det første kommer fra Katrine. Ja, det er fandme god timing, det der. Hey, fuck lige af. Tak. Katrine hvad synes I om mig? Ja, ja, hvad synes vi om hende? Hun er en fantastisk person, hende kan jeg sgu godt lide. jeg kan huske hende. Kan du huske hende? Nej. Okay, slap lige af, mand. Fuck lige. Ej, det er fandme det er lortetiming, det der fra jer, for helvede. Fuck lige af. Ja. Så spørger hun Katrine der, udseende og personlighed fra 1 til 10. Altså det udseende, det er en flot 8, vil jeg sige. Hvad siger de? Jeg kan ikke huske hende. Altså, jeg har ikke set hende jo. Nej. Fuck nu af! Hun spammer bare, mand. Slap lige af. Okay. Hvad med personlighed? Hendes Hun er personlighed. flink nok, så jeg kan snakke med hende. Ja, hun er underskudt. Så tror jeg nok, det bliver en 7-8. Ja, jeg vil også sige en 7-8. Måske en 9. Ja. Så skriver hun også, beskriv jeres pik med et ord. Jeg vil sige guddommelig. Så siger jeg velfungerende. Ja. Beskriv hinanden med 3 ord. Fantastisk, har det altid sjovt, griner hele tiden. Sjov, fantastisk og jeg skal finde på et godt ord for at lyde klog. Og så var du verdens sejeste grin. Ja. Det er også fantastisk. Var det varmt? Ja. Jeg sidder i underbukser. Så det er fint nok. Det er fandme dårlig timing. Okay, så har jeg også 2 på Mathilde her. Hun spørger Vælge. hvad så? Jeg skal lige lave en lyd. Det går slet ikke det her. Og så bed hende om at lade være med at skrive, der var sgu da